Hej allesammen. Jeg har fået fornøjelsen af at præsentere det her super fede produkt, der er kommet fra BSS. Og det har faktisk været der et stykke tid, men nu gør vi lige et slag for det igen. Det er en lille bitte kasse, som hedder Blue USB. Du får dit signal via Blue Link fra din Blue processor, som du har ekkokancellering i, som sidder ude i dit lydrak. Og så trækker du bare et netværkskabel ind til den her. Og så kan du simpelthen tage audiokilderne ud her via USB. Og du kan også tilføre nogle audiokilder ind i dit system via USB. Hvis der du ikke installerer Driver på din PC, så er det 2 lydkanaler ind og 2 lydkanaler ud. Men hvis du installerer Driver, så har du 8 lydkanaler ind og 8 lydkanaler ud. Det var alt.